I denne video vil jeg løse et helt eksamenssæt. I sådan et eksamenssæt er der 40 opgaver, og du skal vide, at hver opgave giver et enkelt point. Så når det er, at du skal op til terminsprøven eller eksamen, så løs først de opgaver, du ved, du kan finde ud af, og løs de svære opgaver til sidst. Du kan sætte videoen på pause efter hver opgave, for ligesom at se, hvordan du selv vil løse opgaverne, og så kan du se, hvordan jeg løser opgaverne. Lad os komme i gang. Lad os kigge på vores første opgave. Vi kan se, at det er 372, der skal lægges sammen med 253. Den måde, vi så skriver det på, det er lige under hinanden. Og så kan vi nemt løse vores første opgave. Vi siger så 2 plus 3, det er 5. Og 7 plus 5, det er 12. Og så skriver vi et et-tal i mente. 3 plus 1, det er 4. Plus 2, det er 6. Her har vi så resultatet i forhold til vores første opgave. Lad os kigge på den næste opgave. Vi kan se, at det er 761 minus 186. Hvad gør man så? Vi starter først med vores et-tal. Den skal trækkes fra 6, men vi kan se, at 1 er mindre end 6. Hvad gør man så? Jamen, så låner vi 10 fra vores 6-tal her. Det vil sige, at den låner os 10, og så bliver 6 lavet om til 5. Så siger vi 10 plus 1, det er 11, minus 6, det giver så 5. Det noterer vi her. Så går vi videre til vores næste tal, det er 5 minus 8, og vi kan se, at 5 er et mindre tal end 8. Det vi så gør, det er, at vi låner igen fra vores sidetal, 7 i det her tilfælde, der låner vi 10, og når vi har lånt 10, så bliver 7 lavet om til 6. Og grunden til 7 bliver lavet om til 6, det er jo netop fordi vi har fået lånt 10 fra 7, og så skal det laves om til 6. Og så kan vi sige 10 plus 5, det er 15, minus 8. 15 minus 8, det giver 7. Det noterer vi her. Så kan vi sige 6 minus 1 er 5. Og her har vi så vores endelige resultat, som er 575. Først siger vi 7 gange 1, det er 7. Så siger vi 7 gange 3, det er 7, 14, 21. Og så skriver vi vores et-tal hernede, og så skriver vi 2 op i mente, fordi det netop gav 21. Så siger vi 7 gange 2, det er 14, plus 2 op i mente, det er 15, 16. Der er ikke flere tal. Det her er simpelthen vores resultat. Lad os kigge på vores næste opgave. Næste opgave er 468 divideret med 3, og der vil jeg gerne bruge trappemetoden. Trappemetoden skal noteres på den her måde. 3-tallet skal stå oven på trappen, og 468 bliver under trappen. Så lad os få kigget på det. Det første vi gør, det er, at vi siger, hvor mange gange går 3 op i 4. Det gør den en enkelt gang. Så spørger vi, hvor meget har vi brugt? Vi har brugt 3. Hvad har vi tilbage? Der trækker vi de her to tal fra hinanden. 4 minus 3, det er 1. Så har vi et et-tal tilbage, og så trækker vi vores 6-tal ned, og så siger vi, hvor mange gange går 3 op i 16. Det er 3, 6, 9, 12, 15. Det er 5 gange. Og så skriver vi 15 her. Så trækker vi de her to tal fra hinanden. Med 16 minus 15, det er 1. Og så trækker vi vores 8-tal ned her. Og så spørger vi igen, hvor mange gange går 3 op i 18? Det er 3, 6, 9, 12, 15, 18. Det er 6 gange. Så skriver vi 6-tal her. Og så spørger vi, hvor mange har vi brugt? Vi har jo brugt alle 18, fordi 3 går op i 18. Så siger vi 18 minus 18, og det er 0. Det betyder, at resultatet er 156. Jeg har også en video med division. Den linker jeg også lige. Hvis det er, at du har lyst til at dykke ned i, hvordan man dividerer, så har du mulighed for at gøre det. Næste opgave går ud på, at 12,47 skal skrives som nærmeste afrundet tal. Det betyder, at vi skal ikke have et kommatal, men vi skal have afrundet det til nærmeste tal. Det kan enten være 12, eller også kan det være 13. Det man skal kigge på, det er det første tal efter kommaet. Hvis det er 5 eller derover, så læner det sig til 13. Og hvis det er under 5, så læner det sig op af 12. I det her tilfælde har vi 4 stående. Det betyder så, at når vi afrunder til hele nærmeste tal, så bliver det 12.
Hvis der i stedet havde stået, lad os bare sige 8 her, så havde vi afrundet til 13. Men fordi der stod 4, så skal det afrundes til 12. Det vil sige 5 eller derover, så afrundes det opad, og hvis det er under 5, så afrundes det nedad, ligesom vi har gjort det her. Lad os kigge på næste opgave. Vi skal have afrundet til nærmest hele tal. Det vil sige, at vi kan enten afrunde det til 235 eller 236. Og huskereglen er, at vi kigger på tallet lige efter vores komma. Hvis tallet er 5 eller derover, så bliver det afrundet til 236. Det vil sige, så afrundes det opad. Og hvis det er under 5, ligesom her, der har vi kun 3, så afrundes det nedad. Det vil sige ned til 235. Det her er så resultatet, fordi tallet her er mindre end 5. Vores næste opgave, der skal vi have taget 40% af 380. Hvad betyder det? Hvordan løser man opgaven? Det vi først gør, det er, at vi laver procent om til decimaltal. Det er 0,40. Og det får du ved at dividere med 100, fordi det er procent. Når du har sagt 0,40, så kan du sige, at A skal bare laves om til et gange, og så har vi 380 her. Og så har vi endelig et gangstykke stående, som vi skal have løst. Vi skal først gange 0 op i 0. Det giver 0 hele vejen. Fordi 0 gange 0, det er 0. 0 gange 8, det er også 0. Og 0 gange 3, det er 0. Så skal vi over til 10'erne. Når vi gør det, så skal vi altid huske at sætte et ekstra 0 på her fra 10'erne. Så siger vi 4 gange 0, det er også 0. Og vi siger 4 gange 8, det er 8, 16, 24, 32. Og 32 skriver vi lige her. Og 3 op i mente. Så siger vi, hvad er 4 gange 3? Det er 4, 8, 12. Plus det tretal, vi har stående her, det er 15. Så skriver vi 15 hernede. Og så tager vi vores sidste 0. Og inden vi gør det, så skal vi lige huske 2 nuller her. Og 0 gange hele vejen, det giver jo selvfølgelig også 0. Så skal vi lægge det hele sammen. Det her, det giver 0. Det giver 0. Det giver 2-tal. Det giver 5. Og det giver et 1-tal. Og så skal vi huske vores komma. Vi kan se, at der er 2 decimaler efter kommaet. Så skal vi også have 2 decimaler efter kommaet i vores resultat. Det vil sige, at resultatet er 152. Det vil sige, at 40% af 380 er 152. Lad os kigge på næste eksempel. Lad os tage vores næste opgave. Her må du lige holde tungen lige i munden. Vi har en opgave, der siger, hvad er 108,75 kroner af 435 kroner. Og vi skal give resultatet i procent. Det vil sige, at vores totale sum er 435, og vi skal bare finde ud af, hvad 108,75 er af 435. Og det totale sum skriver vi altid i nævneren. Og så skriver vi den del, vi gerne vil finde op i tælleren. 75. Og resultatet skal så gives i procent. Det betyder bare, at når du har fundet et tal her, så skal det ganges med 100, før du får det i procent. Hvis vi har en brøk stående her, så har vi mulighed for at dividere, og det er altid nævneren, som bliver placeret. Hvis vi bruger vores trappemetode igen, så er det altid nævneren, der placeres på trappen, og det er altid tælleren, der placeres under trappen. 75. Hvad gør man her? Til at starte med, så tager vi hele vores 435, og så siger vi, hvad er 435 divideret med 108? Så skal vi sige, jamen hvor mange gange går 435 op i 108? Det gør der 0 gange selvfølgelig. Og så siger vi, hvad har vi brugt? Vi har brugt 0. Hvad er 108 minus 0? Det er stadigvæk 108. Og så har vi vores 7-tal, som ryger ned her. Og fordi vi rammer komma, så skal vi selvfølgelig lige huske vores komma her. Og så ryger vi over til vores 7-tal, som falder ned her. Og så siger vi, jamen, hvor mange gange går 435 op i 1087? Og der bruger vi lige til at starte med 4-tabellen.
4, 8, 12. 12. Det vil sige, at 3 bliver for meget. Det er ikke 12. Men hvis vi siger 4, 8, så ved vi, at 435 går op i 1087 2 gange. Så skriver vi lige 2 her, og så skal vi have fundet ud af, hvad 435 gange 2 er. Det er jo 870. Så skriver vi 870 her. Sådan der. Og så trækker vi lige de to tal fra hinanden. Hvad er 7 minus 0? Det er 7. Hvad er 8 minus 7? Det er 1. Hvad er 0 minus 8? Det kan ikke lade sig gøre, så vi låner 10 her. 10 minus 8, det er 2. Og der har vi et 0. Det vil sige, vi har 217 tilbage. Og det der så sker, det er, vores 5-tal ryger ned her. Sådan der. Så spørger vi igen, hvor mange gange går 435 op i 2175? Der bruger vi igen vores 4-tabel og siger 4, 8, 12, 16, 20, 24. 24 bliver for meget, så 6 bliver for meget. Det vil sige, at ved at bruge 4-tabellen kan vi se, at 435 går op i 2175 5 gange. Og så skal vi bare have fundet ud af, hvad 435 gange med 5 er, så vi kan trække de to tal fra hinanden, hvor vi siger 435 gange med 5. Så siger vi 5 gange 5, det er 25. 5 gange 3, det er 5, 10, 15, 16, 17. 5 gange 4, det er 5, 10, 15, 20, plus 1, det er 21. Det skriver vi her. Og vi kan se, 2175 står også her, 2175. Det vil sige, de to tal skal trækkes fra hinanden, og det giver så 0. Det betyder, at vi har fundet vores resultat. Når vi ganger det med 100, så får vi det i procent. Det vil sige, at det her det giver 25%. Det vil sige, 108,75 er 25% af 435. Lad os kigge på næste opgave. I vores næste opgave, der skal vi have lavet længdemål om fra centimeter til meter, og det er 568 cm, der skal laves om til meter. Hvordan gør man? Lad os få kigget på det. Når vi har sådan nogle opgaver, så er det vigtigt at skrive vores tabel op først. Vi har millimeter, centimeter, vi har decimeter, og vi har meter, og vi har dekameter, hektometer og så kilometer. Hver gang vi går fra millimeter for eksempel til centimeter, så skal vi dividere med 10. Og det gør, at vi har mulighed for at løse de her opgaver på en ganske simpel og enkel måde. Hvis vi for eksempel har 568 cm, der går vi fra centimeter til meter, der skal vi dividere med 10 og dividere med 10 igen. Det vil sige, at vi skal dividere med 100 i alt, for at komme fra centimeter til meter. Og når vi siger dividere med 100, så skal vi altid kigge på vores komma, som er efter 8 usynlige komma. Og når vi dividerer med 100, så er der 2 nuller. Det vil sige, at vi skal rykke kommaet 2 gange til venstre. Og det gør vi så ved at sige 1, 2. Det vil sige, at vi får et resultat, der hedder 5,68 meter. Det vil sige, 568 cm er det samme som 5,68 meter. Lad os kigge på vores næste opgave. Vi har 4,620 kilo, og det skal laves om til gram. Det vi gør, det er, at vi gør brug af vores tabel her i forvejen. I stedet for kilometer, så skal vi bare tænke på kilogram. Og i stedet for meter, der skal vi så bare tænke på gram. Men det er den samme tabel, vi kan gøre brug af. Og vi skal bare vide, at nu går vi fra kilometer og ned til gram. Og der skal vi vide, at for hver hop, der skal vi gange med 10. Og når vi går fra de store længdemål til de små længdemål, så ganger vi med 10 for hver hop. Lad os lige gøre det og se, hvad vi får. Vi kan se, at for at komme fra kilo til gram, så skal vi lave 3 hop, og det er 1000, vi skal gange med. Det vil sige, at vi skal sige 4,620 gange med 1000 for hver 0, vi har her.
så får vi 3 nuller, og det er 1000. Det vil sige, hvis vi skal lave 4,620 om til gram, så skal vi gange det med 1000. Og vi ved jo, at når vi ganger med 1000, så betyder det, at vi rykker kommaet 3 gange, netop fordi der er 3 nuller. 1, 2, 3. Det vil så sige, at resultatet bliver 4620 gram. Det her er vores resultat. Vi kigger på opgave 11, og vi kan se, at 275 deciliter skal laves om til liter. Hvordan gør man? Deciliter, det står her, og liter skal stå her. Det vil sige, vi kan bruge den samme tabel, uanset om det er væske, liter, eller om det er vægt med gram, eller om det er afstand med meter. Så er det den samme tabel, vi kan gøre brug af. Og fra deciliter til liter, der er der et enkelt hop. Det vil sige, at vi skal have divideret udtrykket med 10. Og måden vi gør det på, det er, at vi har et usynligt komma her. Og når det dividerer, så flytter vi altid kommaet til venstre. Og hvor mange gange skal vi flytte kommaet til venstre? Det er en enkelt gang, fordi vi kun har 1 0. Det vil sige, at vores resultat bliver 27,5. Et enkelt hop, så har vi vores resultat 27,5 liter. Lad os kigge på vores næste opgave. Her der skal vi have reduceret udtrykket mest muligt. Det vi skal have fokus på her, det er bogstaverne. Og vi kan se, at vi har 7a, og så har vi minus 2a. Det kan vi bare skrive. Ved at sige 7 minus 2, det er 5. Og så beholder vi vores a, som den er. Og så har vi plus 5b. Det kan vi ikke gøre så meget ved. Og det beholder vi bare som det er. Når det er, at vi reducerer udtryk, så skal du ikke lade dig forvirre af bogstaver og tal, der står sammen. Hvis du bare glemmer de her bogstaver i første omgang, så står der i virkeligheden kun 7 minus 2. Og 7 minus 2, det er 5. Hvorfor tager du ikke b med? Det er fordi, at du skal kigge på A'erne, og det er kun dem, du må lægge sammen eller trække fra. Og B'erne må du kun trække fra og lægge sammen med B'erne. Og fordi der ikke er flere B'er andet end 5B, så beholder vi den som den er. Og fordi vi har 7A her og minus 2A her, så kan vi trække dem fra hinanden. Fordi de er i samme familie, A-familien. Og så siger du 7 minus 2, det giver 5, og så skriver du A, for ligesom at indikere, at det kommer fra A-familien. Det her er så vores resultat, fordi vi kan ikke reducere det yderligere. Lad os kigge på næste opgave. Og vi skal igen reducere udtrykket mest muligt. Vi kan se, at det er en parentes, og det vi starter med at gøre, det er, at vi ganger 4 ind på hvert led af vores parentes. Først siger vi 4 gange A, det giver bare 4A. Vi beholder vores minus, og så siger vi 4 gange 6, det er 6, 12, 18, 24. Så skriver vi 24 her, og så har vi vores B med her. Og der er sådan set ikke mere at gøre, fordi B og A tilhører 2 forskellige familier, så vi kan ikke reducere udtrykket yderligere. Og fordi vi ikke kan gøre mere, så er det her vores resultat. Vi har en ligning, vi skal have løst her, og det jeg plejer at sige, det er, at vi skal have x'erne på venstre side og tallene på højre side. Det vi gør, når vi har en ligning, det er, at vi skriver altid et lighedstegn lige ned under vores lighedstegn her, og så flytter vi vores 6-tal over på den anden side, og der står gange imellem. Og du skal vide, at vi har en huskeregel, der hedder, når du flytter gange over på den anden side af lighedstegnet, så bliver det til division. Det vil så sige, at vi rykker 6 over på den anden side, så bliver det til at dividere. 36 har vi i forvejen, så den beholder vi. Den skriver vi, som den er. Og så rykker vi 6 gange over på den anden side, så bliver det til en division. Det vil sige, 6 ændrer sig selvfølgelig ikke, men det er gange, der bliver lavet om til division. 36 havde vi i forvejen, så den beholder vi. Og så bliver gange lavet om til dividere, og så hedder det dividere med 6. Og så har vi fået isoleret vores x. Resultatet bliver så x er lige med 36 divideret med 6, det er 6-tabellen,
og 6 går op i 36 6 gange. Det her er så vores resultat. Og for at lave en test, kan vi putte 6 ind på x's plads. 6 gange 6, det er 36. Derfor ved vi, at det er det rigtige resultat, vi er kommet frem til. Lad os kigge på næste opgave. Vi har vores næste opgave stående her, opgave 15. 4x plus 7 er lige med 39. Hvordan løser man ligningen? Det vi gør, det er, at vi skriver et lighedstegn lige under vores første lighedstegn. X'erne skal være på venstre side, og alle tallene skal vi have rykket på højre side. Det første, vi får rykket, det er plus 7. Plus 7 skal jo flyttes over på den anden side. Og fordi det er et plus, så har vi en regneregel, der hedder, at når plus flyttes over på den anden side, så bliver det til minus. 39 har vi i forvejen, så den placerer vi der, hvor den er i forvejen. Og så siger vi, 39 har vi allerede, så den gør vi ikke noget ved. Den beholder vi, og så siger vi, plus bliver lavet om til minus, og vi rykker 7-tallet over på den anden side. Og på venstre side, der har vi 4x stående, og så regner vi lige på det her. 39 minus 7, det er 32. Det skriver vi lige her. Og så har vi 4x stående, og der står et gange imellem, og vi kender regnereglen, der hedder, når vi flytter gange over på den anden side af lighedstegnet, så bliver det til dividere. Det vi så gør, det er 32 divideret med 4, fordi det er 4, vi rykker over på den anden side, og så har vi stadigvæk x stående. Den har vi ikke gjort noget ved. Og så skal vi bare regne på vores udtryk. 32 divideret med 4, det er 4-tabellen. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Og det er 8 gange. Her er vores resultat så. Lad os kigge på næste opgave. Vi skal først have fundet en fælles nævner. Den har vi allerede. Det vil sige, når vi har en fælles nævner, så kan vi lægge tællerne sammen. Nævnerne lægger vi ikke sammen. Vi skal bare have fundet en fælles nævner, og det har vi gjort. Så det beholder vi. Vi beholder vores fælles nævner, noterer den her, og så kan vi lægge tællerne sammen. Det vil sige 5 plus 2, det er 7. Her har vi vores resultat. Husk altid, når det er, at vi har brøker, der skal lægges sammen, kigger på en fælles nævner. Når vi har fundet en fælles nævner, så beholder vi den, og det er kun tællerne, vi lægger sammen, ligesom vi har gjort det her. Lad os kigge på næste opgave. Vi kan se, at næste opgave, der skal vi trække 2 brøker fra hinanden også. Og som jeg sagde, nævnerne trækker vi ikke fra hinanden, eller lægger vi ikke sammen. Vi skal bare finde en fælles nævner, og det er tællerne, vi trækker fra hinanden, eller lægger sammen. Så det vi gør, det er, at vi skal have fundet en fælles nævner, og der skal vi have kigget på 3-tabellen. Hvor mange gange skal jeg gange med 3 for at få 9? Det er 3 gange. Så får jeg 9 hernede. Det vi gør nede i vores nævner, det er også det samme, vi gør op i tælleren. Så hvis du ganger med 3 nede i nævner, så skal du også huske at gange med 3 op i tælleren. 3 gange 3, det er 9. Og 3 gange 2, det er 6. Minus, så har vi vores 9-tal stående her, og så har vi vores 4-tal stående. Det betyder så, at vi har fundet en fælles nævner. Det er 9, den beholder vi. Vi gør ikke noget ved det. Men det tællerne, vi trækker fra hinanden. 6 minus 4, det er 2. Og her har vi vores endelige resultat. 2 over 9. Lad os kigge på vores næste opgave. Der har vi et helt tal gange med et brøk. Hvordan løser man den slags opgaver? Det man gør, det er, når du har et helt tal, der skal ganges med et brøk, så tager du dit hele tal og ganger det op i tælleren. 4 gange 3, det er 4, 8, 12. Og nævneren beholder vi, som den er. Og her har du vores resultat. Så skal vi selvfølgelig kigge på, kan vi forkorte vores brøk. Og som regel, den nemmeste måde at gøre det på, det er at dividere med 2, hvis det er muligt. Det er det i det her tilfælde. Det vil sige både op i tælleren og nævneren. Dividere med 2 betyder bare halvdelen af det tal, der står der. Det er 6, og hvad halvdelen af 18, det er 9. Så skal vi igen kigge på, hey, kan vi forkorte yderligere? Selvfølgelig kan du det. Du kan forkorte det med 3. Og det kunne du sådan set også have gjort her. Men det er fint, at der er flere trin i forhold til vores forkortelse. 6 divideret med 3, det er 2. Og 9 divideret med 3, det er 3. Her har du så vores endelige resultat. Lad os kigge på næste opgave.
Lad os kigge på vores næste opgave. Vi har 2 over 6 af 48. Hvordan løser man sådan en opgave her? Jamen, det er det samme som at sige 48 af skal bare erstattes med et gange. Og så har vi 2 over 6. Og igen, når vi har et helt tal gange med et brøk, så tager vi bare vores hele tal og ganger det op i tælleren. Det vil sige, at det bliver 2 gange 48 over 6. Og hvis du ikke lige kan regne 2 gange 48 i hovedet, så siger du selvfølgelig bare 2 gange 8, det er 16. Og 2 gange 4, det er 8, plus 1, det er 9. Det er 96. Det vil sige 96 over 6. Og vi skal have forkortet udtrykket, og hvis du ikke lige ved, hey, jeg ved ikke, hvor mange gange 6 går op i 96, så skal du bare lave din trappemetode. Lad os gøre det. Vi nævner er altid den, der står på trappen, og vi har 96 under trappen. Så siger vi, hvor mange gange går 6 op i 9? Det gør det en enkelt gang. Hvad har vi brugt? 6. Hvad har vi tilbage? 3. Og så rykker vi vores 6-tal ned. Så ved vi, hvor mange gange går 6 op til 36. Det gør det 6 gange. Hvad har vi brugt? 36. Hvad har vi tilbage? 0. Det vil sige, 16 er vores resultat. Lad os kigge på næste opgave. Når vi har en potens på denne måde, og vi har den samme rod med forskellige eksponenter, så skal vi vide, at vi kan lægge tallene sammen. Det vil sige, at vi beholder vores grundtal, men vores eksponenter kan vi trække fra hinanden ved at sige 5 minus 3. Det vil sige, hver gang det er en division, og du har den samme grundtal, så kan du omskrive det på den her måde. Vi beholder vores grundtal, vi tager bare eksponenten og trækker den fra vores eksponent ned i nævneren. Det her, det giver så 5 minus 3, det er 2. Det vil sige 2 opløftet i anden er vores resultat. Det betyder i virkeligheden, 2 skal ganges med sig selv 2 gange. Og det er 4. Så uanset om du har 2 streger under her, eller 2 streger under her, så har du det rigtige resultat. Det er de første 20 opgaver, jeg har løst. Kig dem endelig igennem, og så laver jeg en ny video, hvor jeg løser de næste 20 opgaver af vores eksamenssæt. Og hvis du har kommentarer eller har spørgsmål, jamen så skriv endelig ned i kommentarfeltet, fordi vi har gennemgået det sådan rimelig hurtigt, og jeg har linket til alle andre videoer, som beskriver nogle af de opgaver, vi allerede har været igennem. Håber vi ses i næste video. Hej!